Benjamin, jeg er din værge. Så du kan stole på mig. Du hackede testen og tog penge for karakteren. Benjamin. Ja? Kom lige mere op på kontoret. Hvad drejer det her så? Kan du huske din mor? Harddisken er slettet. Hendes computer med Zeus og algoritmen er også væk. Ja, nu har vi grund til at tro, at din mor, at hun stadigvæk er i live. Det er ikke hende. Cyberdivision. Lad os se, hvad der er i skjulet. Men jeg har brug for den algoritme, hvis jeg skal få kvantecomputeren til at fungere. Hvad har vi her? Og tænk på, når den her kommer til at blive, så skal vi ikke længere kæmpe mod vores fjender med hænderne på ryggen. Hør her alle sammen. Vi bliver angrebet. Vi har fat i noget, der hedder Zeus-filerne. Bingo. Klar til at rykke ind. Det er politiet. Vis jeres hænder. Hvad laver du? Det er min mor. Få lavet en efterlysning på dem. For hvad? For at lade en 13-årig hackers? Vi ved, hvad de laver. Hvad vil du gøre? Finde hende skulle. De er overalt. Løb, Benjamin. Du aner simpelthen ikke, hvad det er for nogle kræfter, du er op imod. Drengen, din søn. Jeg ved, hvordan vi finder hende. Mor?